Skal du minde til et sted, som jeg har? Der er ikke særlig mange, der har været der før. Det er et sted, som jeg ikke tror, jeg vidste nogen før, jo måske en. Det er et sted, som jeg kalder Brønden. Ja, du hørte rigtigt. Brønden. Det er faktisk en brønd, så det er faktisk ikke så mærkeligt, jeg kalder den for Brønden. Hvad sker der dernede? Ja, nu skal du høre, hvad der sker. Hvis man går ned i brønden, bliver det frækt. Det kan du tro, det bliver rigtig, rigtig frækt. For nede i brønden bor min bror. Ham har jeg holdt dernede i mange, mange år. Så nu bliver det frækt. Prøv at høre en gang, hvad min bror han er for en. Jeg har holdt ham til fange i 20 år. Han er rigtig, rigtig sulten, for jeg giver ham ikke ret meget mad. Så hvis du kommer med ned i brønden, så hils på min sultne bror. Han kan godt finde på at nappe lidt på dig, for han er så udsultet, fordi han kun får et kylling hver uge.